Eventyret om Snehvide. Der var engang en smuk dronning i et fjernt kongerige. Hun sad en dag ved det åbne vindue og så ud over sneen. Hun var ved at sy og stak sin finger, så en bloddråbe faldt på den hvide sne. Når jeg får en datter, så ønsker jeg, at hun må få læber så røde som blod, hud så hvid som sne, og hår så sort som en ravn. Snart efter blev en lille pige født, og hun fik navnet Snehvide. Desværre kunne den unge dronning ikke komme sig, efter at hendes barn var født. Kongen var meget bedrøvet. Han måtte se sig om efter en anden dronning til at hjælpe sig med at regere kongeriget. Efter mange års søgen giftede kongen sig med en ny dronning. Hun var meget smuk, men meget selvoptaget. Hun fik Snehvide til at gøre alt det hårde arbejde, og tilbragte selv timer i sit værelse med at gøre sig endnu smukkere. Hun havde et fortryllet spejl, som altid svarede sandt på hendes spørgsmål. Tryllespejl, spejl du kære, hvem kan den smukkeste i landet være? Kære dronning, stjerneklar, du er den smukkeste vi har. Årene gik, og Snehvide blev en meget smuk ung pige. Hendes døde mors ønske var gået i opfyldelse. Så en skønne morgen, da dronningen spurgte sit spejl, hvem der var den smukkeste, svarede spejlet. Kære dronning, sandheden er nu, at Snehvide er langt smukkere end du. Dette gjorde dronningen meget vred. Og straks begyndte hun at lægge planer for at blive af med Snehvide. Hun kaldte på en af tjenerne. Tag Snehvide med i skoven og slå hende ihjel. Men deres majestæt... Ja, deres majestæt. Tjeneren tog Snehvide med dybt ind i skoven. Men han holdt så meget af sin lille prinsesse, at han besluttede sig til at trodse dronningen og lade Snehvide gå. Lille prinsesse, jeg kan ikke gøre dig fortræd. Du må flygte langt bort herfra, ellers vil dronningen sikkert finde dig. Snehvide nikkede taknemmeligt. Tak, kære tjener. Jeg skal aldrig glemme dig. Tjeneren drog tilbage til slottet og fortalte dronningen, at Snehvide var død. Imens vandrede Snehvide gennem skoven. Fuglene og dyrene prøvede at være venlige mod hende. Men hun var så bange for træerne, der så ud som om de ville fange hende, at hun gav sig til at løbe så hurtigt hun kunne. Pludselig kom hun til en lysning i skoven, og der stod et yndigt lille hus. Det var så lille, at da Snehvide prøvede at gå indenfor, måtte hun bukke sig for at komme gennem døren. Da hun var kommet ind, sagde hun, nej, hvor er dette lille hus snavset. Det ser ud til, at der er syv af alting. Det ser ud som om syv små snavsede drenge boede her. Hun ville gerne hjælpe dem, og gjorde hurtigt hele huset i orden, så alt var strålende rent. Så følte hun sig meget træt og gik ovenpå. Hun lagde sig hen over tre af sengene og faldt i dyb søvn. Og små fugle kom og dækkede hende til. Snart blev det aften, og ejerne af det lille hus kom hjem. Det var syv små mænd i arbejdstøj og sjove små hat. Se, hvor er her rent. Der har været nogen.
Måske er de her endnu. De tav pludselig helt stille og lyttede. Netop da rørte Snehvide på sig i søvn. Dværgene så på hinanden og viskede. Vi er her endnu. Kan du op og se? Nej, du kan gå. Til sidst besluttede de sig til at gå op. Og de fandt Snehvide trygt sovende. Deres hvisken vækkede hende, og hun smilede til dem. Goddag. De havde aldrig i deres liv set nogen så smuk. Og de prøvede alle på at sige noget på én gang. Hvad hedder du? Vil du blive her? Selvfølgelig vil jeg blive her og holde hus for jer og passe jer. Så Snehvide blev i de små dværges hus. Og de var meget lykkelige. Oppe på slottet var dronningen sikker på, at Snehvide var død. Og hun spurgte igen spejlet, hvem der var den smukkeste i landet. Spejlet svarede, Snehvide er stadig langt smukkere end du. Der forstod hun, at tjeneren havde bedraget hende, og hun blev meget vred og besluttede sig til selv at skaffe Snehvide af vejen. Jeg vil forklæde mig som en gammel kone og tage et forgiftet æble med. Snart befandt hun sig ude i skoven på vej til Snehvide. Om morgenen, når dværgene skulle gå på arbejde, advarede de altid Snehvide. Luk ikke op for nogen, og lad være at tale med fremmede. Hun lovede dem at passe på. Hen på formiddagen, da Snehvide var ved at gøre rent i huset, var der nogen, der bankede på døren. Hun kiggede ud gennem ruden og så, at der stod en gammel kone. Kære pige, vil du ikke nok lukke mig ind og give en gammel kone et glas vand? Jeg føler mig så syg. Snehvide var så god, at hun glemte alle de advarsler, dværgene havde givet hende. Hun åbnede døren og gav konen et glas. Tak, min ven. Her har du et dejligt æble. Men jeg tror ikke... Snak, min ven. Det smager godt. Pludselig fløj fuglene rundt om den gamle kone og prøvede på at jage hende væk. Men Snehvide forstod ikke, at de ville advare hende. Hun viftede dem væk og tog en bid af æblet. I det samme øjeblik faldt hun til jorden, som om hun var død. Det eneste, man kunne høre, var den gamle kones ondskabsfulde latter. Jeg gjorde det. Dværgene kunne forstå på skovens fugle og dyr, at noget var galt, og de skyndte sig hjem og fandt Snehvide. Da de ikke kunne vække hende, lavede de hende en glaskiste, lagde hende i den og omkransede den med blomster. De stakkels små mænd græd. Åh, de græd, nu da deres yndige Snehvide ikke længere var hos dem. En dag kom en smuk ung prins ridende gennem skoven på en hvid hest. Han kom hen til de små mænd og deres Snehvide, der lå der i glaskisten, så smuk som nogensinde. Grædende fortalte dværgene prinsen Snehvides historie. Prinsen var bedrøvet, men han syntes, hun var så smuk, at han tog låget af kisten. Kyssede hende blidt. På en gang åbnede Snehvide sine øjne og smilede. Alle var så glade. Prinsen bad den ældste af dværgene. Må jeg ikke gifte mig med jeres smukke Snehvide? I er alle velkomne til at bo i mit land og komme til brylluppet. Hvis de elsker hende, deres højhed,
og det ved vi, at de gør. For de har vækket hende med deres kys, så skal de få hende. Alle dværgene råbte. Prinsen løftede Snehvide op på sin hest, og de red afsted til hans kongerige og levede lykkeligt til deres dages ende.